Og det er mig. Husk at gå ind og følge mig på YouTube. Nora Lemvig. Der skruer! Hvad har du til at sige til dit mål? Han skal ikke spille! Mikkel! Nej! Vi går ind! Ja! Skud! Ja! 2-0 til mig! 2-0, og vi spillede vi til. Vi spiller bare lige til 3. Og der kommer... Det er tungt, skal du? Mikkel, spil! Ej. Den er ude. Nej. Anna, spil! Anna, spil den! Anna, spil! Anna! Spil! Hvad sagde du? Swag! Lad mig bare lige Ronaldo. Sådan der, 3-0 til mig. Mikkel, spil! Mikkel, spil den! Mikkel, spil! Spil! Oh shit. Hvad har du lige til at sige til den? Fuck, var det der pæk? Og på et tidspunkt så lavede jeg sådan en video, hvor Mikkel siger alt det. Han har også prøvet på ringet hjem. Hvor mange gange var det på et år? Yes! Han er blevet ringet hjem på et år. Det er fandme respekt. Mikkel, spil! Spil! Det må du ikke. Andre igen! Fuck, du er dum, Mikkel! Der er hånd. Mikkel siger, der er hånd. Til dig. Jeg kan ikke følge med. Håkon, du spiller rigtig godt, Mikkel.